Jeg hedder Laura, jeg er 23 år gammel, og jeg læser digital design og interaktive teknologier på IT-universitetet i København. Når man starter på uddannelsen, så går der ikke lang tid, før man finder ud af, hvor meget teknologi der er i vores hverdag. Det vil simpelthen være rejsekortet, som mange bruger til, når de skal tage bussen til arbejde eller i skole. Det kan være kassesystemet i Netto, når det er, man handler. Det kan også være lyskryds for eksempel. Så meget af det, vi også lærer her på uddannelsen, det er, hvordan sådan nogle ting de bliver designet og de bliver udviklet, og så hvordan man kan lave bedre versioner af det. På uddannelsen der lærer vi forskellige designteknikker i samspil med det tekniske, som gør, at vi er i stand til at kunne lave og bygge vores egen ting, hvilket er mega fedt, at vi kan få et fysisk produkt ud af de ting, som vi tænker og tegner. Den tekniske del af den her uddannelse handler meget om, at vi lærer at kode lidt og kunne bruge det. Det er meget basalt, det vi lærer, og det er ikke noget krav, at man skal kunne kode inden. Selv der kunne jeg slet ikke finde ud af at kode inden, har aldrig prøvet det før, men jeg har så fundet ud af nu, at det er faktisk noget, det jeg er allermest glad for. Når vi designer og udvikler teknologier her på uddannelsen, så gør vi det med brugeren og mennesket i centrum, for nemlig at kunne lave noget, som der vil blive brug for, og kunne gøre livet nemmere for folk, så det ender med at blive ret værdifuldt, det arbejde, vi laver. Grunden til, at jeg skulle ind på den her uddannelse, var fordi jeg altid før i tiden har været meget kreativ, og også rigtig glad for det tekniske. Altid spillet mange computerspil, og altid også bare lavet kreative ting, så derfor fandt jeg her den perfekte mulighed for at kunne kombinere de to. Sidste semester der arbejdede vi meget med Internet of Things. I vores gruppe der arbejdede vi så med en plantekasse, hvor vi puttede forskellige sensorer ned i, der kunne måle, hvor meget sol planten havde fået, hvornår den skulle vandes, og hvornår den var klar til at blive høstet. Jeg synes, at studielivet her på ITU er meget godt. I og med, at det er et mindre universitet, så kommer vi hinanden meget mere ved, og vi lærer hinanden at kende på kryds og tværs, både af årgang og uddannelser. Det kan være noget i vores kaffebar, som hedder Analog, eller i Skålbar, som er vores fredagsbar, eller i alle mulige andre organisationer, der også findes her på ITU.